have lov til at tage et par spring. Så, selvom hun har dressursæde på, så kan hun ganske udmærket starte, eller springe et spring også. Så fint. Der sidder du rigtig pænt, Andrea. Så, godt. Godt. Meget fin galop der. Tak skal du have, Andrea. Så har vi den næste rytter på banen. Og det er også en lille historie for sig. Jeg har et par historier med faktisk i dag, og det synes jeg er enormt spændende at fortælle om, fordi I kan sagtens måske genkende, at I alle sammen har en slags historie. Vi har forskellige heste, vi har forskellige temperament som rytter. Vi har alle sammen forskellige udfordringer, vi skal forholde sig til. Og den her ekvipage, hun hedder Laura Højton. Det er ikke fordi, jeg ikke kender hende, men hendes efternavn er lidt svært at udtale. Godt. Og Laura sidder på en 6-årig Wallach efter Rosentans. Han hedder Bellagio, og han er avlet af Lone Bøgh Henriksen. Bellagio er en rigtig dejlig, rummelig ung hest. Samtidig har vi lagt en plan for ham, der hedder, okay, nu har vi haft et par rigtig gode oplevelser i lat A-klasser, i unghesteklasserne, men hvor kom det